Okay, det var så lige mig, der lige hurtigt skulle se på det her. Jeg er her. Ja. Nu kommer han efter dig. Ja, okay. Man kan se der. Derinde står... Hvad er det nu, han hedder? Ja, okay, ham der er pool party. Han står derinde. Så... Der hopper han op på den der branke. Og der flyver han så ud bag mig. Vender jeg mig om. Og så begynder han at stå og slå på mig og alt det der tis. Og der. Så står han derhen under til det, bag ved det der sand. Så kommer hans navn op der. Ikke nok med det. Han flyver op. Han bliver stående ved den samme blok. Så flyver han over mod mig og begynder at slå på mig der. Ja. Okay.